Nu går vi jo over i anden del med nuet. Og der har jeg så også lavet en skitse, og det er lidt ud fra min anden skitse. Hvis vi ligesom ser den her ovenfra, så ser vi det ovenfra her, altså med x1 og takkerne i x2 på 2-9'en overgangen i x2 i overbevidstheden. X2 overbevidsthed og så underbevidsthed. Det er ikke en til en, det er jo en skitse, hvor jeg mere har fokus på nuet. Og den tynde streg, det er så den indirekte sansning, og den tykke streg, det er den direkte sansning. Og jeg har også fået ligesom idé til det her, den her skitse, ud fra nogle sætninger i livets bog, som jeg lige vil læse op af. Fortid og fremtid, det er resultater af jegets tilknytning til nuet. Så jeg vil lige læse op her af sætningen fra stykke 1079. Sanseområdet består altså af et centrumsområde, der fornemmes umiddelbart omkring jeget. Dette område udgøres af nutid. Over for dette centrumsområde kommer fremtiden til at udgøre et foran og fortiden et bagved. Jeget fortoner sig over i og blivende et med tiden og rummet er det samme som alt bevægelses uranalyse. Og denne bevægelsens uranalyse er igen det samme som nuets skiftninger, der er der igen i form af skabelse af fortid, fremtid og nutid, er det samme som sansning eller oplevelse af livet. Det levende væsen, vi en kombination af forbindelse mellem evighed og nuet. Det levende væsen er både samtidig urokkeligt sammenføjet både evigheden og nuet. Evigheden, opleveren med oplevelsesevnen, og så nuet oplevelser. Og oplevelsen af livet, det sker i nuet i den skabte verden. Det sker ikke i den indirekte sansning overbevidsthed. Kan du lukke den her så? Meget gerne, det er fint. Permanent. Så. Det bliver jo bare ved og ved. Hvordan? Du gør det. Nu. Nu. Du ved den ikke rigtigt. Du ved. Det er noget til. Så skal du bare sige, når du skal skifte, så kan jeg skifte. Ja, ja.
service på. Vil du selv? Det tak skal du have. Ja, ja. Ja, det kan jeg også. Det kan vi lige så. Så 18 sætninger til at dvæle lidt i. Det levende væsen udgør både nuet og evigheden. Det levende væsen udgør både det begrænsede og det ubegrænsede. Nuet og evigheden er urokkeligt samtidig tilknyttet i det levende væsen. Det levende væsens højeste kosmiske analyse er evigheden. Og det levende væsens højeste timelige analyse er nuet. Nuet er oplevelsen af livet. Oplevelsen af livet sker i nuet. Og nuet er en realistisk oplevelse. Nuet sker i dagsbevidstheden, hvor livsoplevelsen finder sted. Bevidstheden kan kun fremtræde i nuet. Bevidstheden kan kun livsopleve i nuet. Bevidstheden kan ikke fremtræde i fortiden eller i fremtiden. Bevidsthed kan kun komme til syne, fremtræde, under bevidstheden, som forekommer i det skabte i nuet. Nuet er så også midlertidigt, foranderligt. Oplevelsesøjeblikket nuet er et punkt, der alligevel ikke kan springes over. Man kan ikke springe nuet over. Det er et punkt, der ikke kan springes over. Nuet er et midlertidigt punkt i den skabte verden, det vil sige i kredsløbet, i vores spiralkredsløb, hvor manifestationen udtrykker sig. Og nuets punkt i kredsløbet i den skabte verden gør det muligt for jeget at udtrykke sig, at manifestere sig. Manifestationens art, og det kan være et legeme, det kan være en karakteregenskab i oplevelsesøjeblikket, det udgør jegets nu. Jeget kan kun udtrykke sig som et levende væsen i en manifestation, som forekommer i nuet. Og nuet, det er et punkt, som ikke kan indeholde, som kun kan indeholde en art, og ikke samtidig indeholde en anden art. Fordi det vil så være nuets modsætning, og det vil blive en ophævelse af nuet. Det vil resultere kun i X1, den absolute ligevægt. Der kan ikke være en samtidighed i nuets modsætning, og den er for eksempel kontrasten til nuet. Det bliver en tænkt mental form, så altså, nu skal jeg lige fokus på det der tænk, der er bag ved mig. Jeg skal lige holde fokus i nuet. Det er da det, jeg skal. Ikke i tankesfære, men være lige her. Virker håndtaget, ikke? Okay. Bevidsthed kan ikke fremtræde i fortiden eller i fremtiden. Fortiden er erindringer, fremtiden er formodninger. I nuets tankesfære i dagsbevidstheden dannes energier fra fortiden hukommelser til at fortsætte som formodninger på fremtiden. Og alt hvad der ikke er tid og derfor ikke kan være i nuet, er utilgængelig for sansning. Kun det begrænsede, nuets øjeblik, kan direkte sanses eller livsopleves. Og nuet løber kun i en retning, som forløber i overensstemmelse med øjeblikkets forvandling fra nutid til fortid. Og nuet løber kun i den retning, fra det ene øjeblik, nuet til det næste øjeblik. Enhver form for livsoplevelse kan kun eksistere i nuet. Og så kommer der en lidt abstrakt sætning. Livsoplevelse eksisterer som et tidsbegreb. Og hvad betyder så det, livsoplevelse eksisterer som et tidsbegreb? Så synes jeg, at den her sætning går ind og viser lidt, måske hvad det betyder.
noget, der er uden for det levende væsen, men er det levende væsens egen dybeste bestanddel. Er den akse, er det fundament, omkring hvilken tiden eller livet bevæger sig. Tilsammen udgør tiden og evigheden en uadskillelig enhed. Så evigheden, det faste punkt, jeg'et, oplever af den akse, som vender energien og bevægelsen. Og en anden sætning. Bevægelsen er enighedens fortoning over i tiden. Jeg'et skører sig til enten rummet eller materien, dødens forvandling til liv. Og der har vi det med, at hvis X1 kun udelukkende var i sin egen natur, så ville det være en evig stilhed, så ville det være en evig død. Men netop det, at det træne princip urokkeligt er sammenfoldet, så forvandler jeg'et sig til liv ved at opleve nuet i en kopi af sig selv, et billede af sig selv. Liv, det er jo bevægelse, og det sker under bevidstheden, som livs oplevelse. Og uden bevægelse, så vil eksempel være en evig stilhed. Bevægelse, det er lige med nuets skiftninger. Nuet, der skifter, og det skaber med det samme begrænsninger og afgrænsninger, der skaber fortid og fremtid. Nuet flyder over i tiden og rummet. Så set op fra, det er min forklaring, der kan man sige, oplever jeg'et, det faste punkt, oplever et billede af sig selv, nu vil jeg lige holde bare ikke et syn af sig selv i det, og det faste punkt, der har jeg her, som opleves i det, altså, kan vi lige lukke døren? Gider du at lukke døren? Ja, hun rengør mig, om jeg sætter det ind. Nå, sorry, er du okay? You're very welcome. Altså, jeg vil lige gentage den sidste sætning. Det faste punkt har som en oplevelse i nuets punkt. En oplevelse i nuet. Så fra det faste punkt til nuets punkt. Det levende væsen er udødeligt. Evigt i en time i virkelighed, og det er der, hvor livsoplevelsen finder sted. Jeg'et er den umanifesterede tilstedeværelse. En tilstedeværelse i livsoplevelsen, der altid finder sted i livet. Det levende væsen er både evighed og tid. Det levende væsens oplevelse er, at alle levende væsen kan kun er kun en oplevelse af den midlertidige del af det andet væsen. Ikke en evig del, det er jo jeg'et. Så vi oplever altid kun manifestationerne af jeg'et i samspil med hinanden. Den midlertidige del af det levende væsen er en kopi eller billede af jeg'et. Hvad det levende væsen oplever i nuet eller oplevelsesøjeblikket er en realistisk virkelighed. Nuet udgør i det væsens dagsbevidsthed, hvor livsoplevelsen finder sted. Altså, det levende væsen er ikke et levende væsen blot ved at være noget, som er X1, X2, anelsesatmosfæren. Timen, tiden, nuet og evigheden er en urokkelig enhed, der tilsammen udgør det levende væsen. Evighed, absolut eksistens. Er ingenting i sig selv, altså kun absolut stilhed. Så tid og evighed er begge lige realistiske, selvom tiden, det timelige, er relativt målt op mod evigheden, der er absolut. Det relative, det er billeder, det er kopier af det absolute, jeres fremtræden i det timelige. Så det relative er også kaldt for illusion, lige så snart vi måler noget op mod x1, noget som er, så bliver det i sin analyse en illusion op imod det absolute. Men står der i det tredje testamente, illusionen er en realistisk virkelighed.
så går vi lidt i gang med den realistiske virkelighed som kosmisk bevidstløs væsen i livsoplevelsen også i nuet. Og der har vi os. Her har vi os. Vi mangler ligesom det, jeg kalder for heksehatten. Vi mangler overbevidstheden og det faste punkt i en erkendelse og i en bevidst livsintuition, der bliver, hvor vi bliver bevidst i overbevidstheden. Så det er det kosmiske bevidstløse væsen, og det er, jeg kan tale for mig selv, og det er der, jeg er. Vi er ikke dyreriden, og vi er jo faktisk undtagelsen, der bekræfter reglen. Altså reglen for igen hele spiralkredsløbet, det er at være kosmisk bevidst. Det må vi jo faktisk ikke glemme, og det er jo der, det evige levende væsen livsoplever, som kosmisk bevidst væsen. Vi er bare undtagelsen, der bekræfter den regel. Altså i planteriget, det er jo sådan en lidt sjov overgang, fordi der er plantevæsenet jo også kosmisk bevidst i den forrige spiral. Natbevidstheden for planten, det er jo i den fysiske side af den næste spiral kredsløb. Så det er jo faktisk her i dyreriget, hvor vi kulminerer som kosmiske bevidstløse væsener. Og det er kun den undtagelse. Men det gør jo, at som en nej, nu skulle jeg nå, nu så, I tager det med. Nå. Kosmisk bevidstløshed er, når væsenet ikke er bevidst i sin overbevidsthed. Vi mangler den universelle del. Vi mangler ophavet. Vi har livsydringerne. Vi livsydrer os, men vi har ikke det faste punkt, at livsydre os ud fra. Altså guddomsjaret. Så vi er kun dagsbevidste i vores underbevidsthed, og det er en kombination af de tungere grundenergier med overvægt af de tungeste energier. Altså en tunge grundenergier, det betyder med lavere bølgelængder, kortere gennemtrængningsevne. Og det er instinkt, det er tyngde, og det er begyndende følelse og intelligens. Og det er det, der kendetegner dyret og så jordmennesket, hvor det begynder at få mere følelse og intelligens. Underbevidsthed, det består jo af de seks grundenergier, bevidsthedsenergier. Og vi så har også den her begyndende i første tilstand, intuition, der kommer. Jordmennesket, vi har mest livsoplevelse på vores tyngdelæge. Vi sanser på vores fysiske læme. Vi livsoplever igennem vores tyngdelæge. Og vi har derfor også vores dagsbevidsthed på dyreriget, på vores tilværelsesplan i dyreriget. Og tilgængeligt for vores sansning, det er direkte sansning i den skabte verden. Og det er bevidsthedsliv, det er omgivelser, det er naturen, og det er kultur, altså kulturskabte ting, som mennesket selv har skabt. Og så altså andre mennesker og andre væsener, som vi definerer som levende. Det er virkeligheden set ud fra dyrerigets tilværelsesplan. Og for jordmenneskets vedkommende, så har vi instinktgrundenergien. Det er sådan meget fysiske automatfunktioner i vores organisme. Og vi har tyngdenergien, det er selvopholdelsesdriften, selviskheden. Den er instinktledet. Tyngdenergi, når den ikke har bindinger, er ikke omsluttet af en følelse, og en ledelse af intelligens, så er det det, der hedder vanebevidsthed i det tredje testamente. Vanebevidsthed som dagsbevidsthed. Vi er pænt vant til, at hvis jeg bliver slået på den ene kind, så vender jeg ikke den anden kind til. Så får den bare lige en tilbage. Så det er sådan den instinktlede tyngde energi, vanebevidstheden i jordmenneskets dagsbevidsthed. Så derfor, med hvilke kombinationer af grundenergier driver jordmenneskets vilje, væremåde. Er det den iboende instinktgrundenergi til opretholdelse af den fysiske organisme i kombination med tyngdenergi til forsvar og angreb? Altså vi livsoplever i vores krop, men i vores territorie, og det er det, vi forsvarer og angriber. Det hedder begærlighed vilje, vanebevidsthed. Eller er det en begyndende overvægt af følelse og intelligens, human evne, den følelsesgrundenergi, der kan omslutte tyngdenergi. Tyngdenergi, det er også eksplosioner, det er hissighed, det er jo selviskhed, det er overlevelse, selvopholdelsesdriften. Med styring, altså er det mere
en evne til at, en vilje til at lede sig selv med en omsluttet grundenergi, følelsesgrundenergi, der kan omslutte tyngdenergi, ledet af intelligens. Fordi så har vi intellektualiseret følelse, et begreb i tredje testamente, og det er også kaldet fornuftdrevet vilje i forhold til begærlighed vilje her, hvor vi bruger, hvor følelseslivet er indviklet i selvopholdelsesdriften, eller er det mere i begyndende højere grundenergier, der er i vores dagsbevidsthed, og der så er inde i vores vilje. Fornuftdrevet vilje. Fornuftdrevet vilje betyder, at de viljeførende bevidsthedslag overgår fra vanebevidstheden, altså instinkt og selvopholdelsesdrift og tyngdenergi, til en dagsbevidst viden om at handle logisk er kærligt, og at handle kærligt er logisk. Det er ikke ulogisk at vende den anden kind til, hvis jeg bliver slået. Men det skal jo komme som en fornuftdrevet vilje. Ikke sådan en moralsk pegefinger, det er det vigtigste, rigtigste at være, fordi det holder jo ikke. Dyret i renkultur er drevet af instinkt og tyngd energi, uden viljestyret følelse og intelligens. Dyret i renkultur er helt indviklet i den fysiske materie, er ét med sit fysiske tyngdelegeme og sine omgivelser. Dyret er uden forestilling om jeget, som jordmennesket har. Vi er jo ikke helt en til en med vores organisme og vores omgivelser, som dyret mere er. Dyret er ikke med sin organisme. Dyret stiller ikke spørgsmålstegn. Det er jo her, vi er som jordmennesker. Jordmennesket leder sig selv i voksende grad, i begyndende grad af intelligens og følelse, i stedet for udfoldelse af instinkt og tyngde energi. Og det bevirker, at jordmennesket har en begyndende jeg-fornemmelse, har en centrumsfornemmelse, som befinder sig i vores indre bevidsthedsliv. Centrumsfornemmelsen i os, det er en forestilling om jeget, ikke en reel erkendelse eller fornemmelse af udomsjeget. Fordi udomsjeget, før bevidsthed. Jordmennesket er kun bevidst i sin underbevidsthed, og derfor bliver forestillingen, det er en forestilling om jeget, et spørgsmål om bevidsthed for jordmennesket. Så bevidsthedsudvikling, og det er så lige min, teori. Bevidsthedsudvikling og selvudvikling, det er jo ikke nogen ord, som er i det tredje testamente. Det er et spørgsmål om kombinationer af de seks grundenergier i underbevidsthed. Og det er fint, det er jo det, vi skal. Vi skal til at lære at kombinere vores grundenergi på en anden måde, end at være instinktledet med tyngdeenergi. Så er der lige altid en lille opmuntring i det tredje testamente. Der står jo, at selvom vi roder rundt med mange spørgsmålstegn, og vi har jo ikke en klar overblik over de grundenergier, bevidsthedsenergier, vi så oplever med. De er ikke pænt ordnet, så vi kan kombinere dem viljestyret. Men så er det, vi bare skal huske på, at alt er i nuet det absolut fuldkommeste, og dermed det kærligste, det overhovedet kan være i kraft af tilstanden før nuet, og med henblik på tilstanden efter. Så jordmennesket, vi udvikler os igennem tid og rum, fysiske jordliv. Vi er afhængige af det tids- og rumdimensionelle. Og der synes jeg jo også, at inkarnationsprincippet er indholdt i det princip. Det er jo ikke kun kortvarigt i en situation, vi måske kan lære af, men det er igennem mange liv, vi også udvikler os, altså nu i det timelige. Så kommer der et nyt citat. Er det et dejligt billede? Dejligt symbol. Symbol 44. Men da det jordiske menneske mere og mere får udviklet sit følelseslegeme, vil dette legeme efterhånden komme til at bære dets dagsbevidsthed.
væsenet vil da direkte kunne opleve de problemer, som kendsgerninger det i dag må nøjes med kun at kunne tro på. Det nævnte væsen er således i realiteten en mellemting imellem de to former for dagsbevidsthed. Det er i nogen grad et tyngdevæsen og i nogen grad et åndsvæsen, hvilken henholdsvis vil sige et automatisk eller vanemæssigt materialistisk væsen og et begyndende, reflekterende, dagsbevidst, viljebefordrende væsen. Og det er jo det, at vi er på vej hen. Vi er på vej hen til at begynde at være reflekterende, dagsbevidst, viljebefordrende væsen. Og jordmændernes bevidsthedsudvikling, der er, at vi skal udvikle følelseslægene, der så kan bære dagsbevidstheden. Det vil sige, at vi skal begynde at få følelsesgrundenergi til at omslutte mere og mere vores tyngdeenergi. Og så er vi jo på vej ind imod det rigtige menneskerige. Det rigtige menneskerige, det har den gule farve, følelsesenergien, som kulminerer og danner det rigtige menneskerige. Og det er der, vi er på vej ind. Men der er lidt vej endnu. Døgnflue tilværelsen. Det er det, som der står i stedet af kendetegnet for vores kosmiske bevidstløshedsmåde at livsopleve i nuet på. Det var en lang tid. Tredje testamente, det kalder jordmenneskets tilstandsform for en døgnflue tilværelse. Og der har jeg altså, måske skal jeg lige, det er en ny skitse. Det er affødt af, at der er symbol med livstrappen, livsstigen, og der er jo på et kredsløb 6 trappetrin, 6 tilværelsesplaner. Spiralkredsløbet vist som en stige, eller som en trappeformation, og så er der en evig trappe, der fortsætter nedefra. Og vi er her på et tilværelsesplan i dyreriget, i tid og rum, i det tid- og rumdimensionelle. Og det er en døgnflugtilværelse. Jo, det kan kun fornemme sig levende inde for sit eget ene lokale jordliv, og kun i det område, det kan erindre sig. Jordmennesket oplever kun sit ene liv inde for nuet. Jordmennesket fornemmer sig kun levende i nuet inden for det fysiske jordliv. Og jordmennesket inden for det fysiske jordliv rummer kun i nuet en smule erindringer bag dette ene liv. Og så inden for nuet, det er lokalt, fysisk, tid og rum, aldrig kosmisk oplevet for jordmennesket. Og så er uden for nuet, det findes ikke. Det er en tænkt foreteelse, det kan vi sige, det er en tankedrill. Der er ikke noget, der er uden for nuet. I dyreriget på det fysiske tilværelsesplan er nuet en fysisk oplevelse. Nuet oplevet i tid og rum. Nuet oplevet i en form af afstand. Bagved fortid og foran fremtid. Nu bliver kun en tilstand af en ganske kort øjeblik, før det går over til fortid. Nu med en lang fysisk fremtid foran øjeblikket og en lang fortid bagved. Nu på det fysiske tilværelsesplan i dyreriget er et øjeblik, før nuet skifter til et nyt øjeblik. Og resultatet, det er det rum- og tidsdimensionelle. Det er timeligheden, der forekommer. Altså timeligheden forekommer som kontrast til evigheden. Så, altså i hele ekstrem, i hele det skabte. Men jeg mener, at det tid- og rumdimensionelle begreb, det tilhører faktisk mest dyreriget. Men timeligheden, det er i hele den skabte verden ekstrem. Så altså, det er jo min skitse, det er bare sådan for at få lidt visualisering på, jeg tror, jeg har taget på nogle ord her. Det er jo nogle skitser, der måske, jeg håber mere sådan, giver noget mere forståelse end kun sætninger. Så nuet før og efter kosmisk bevidsthed. Det timelige ekstrem vil altid eksistere. Altså ekstremt skabte, den skabte verden, timelighed vil altid eksistere. Men oplevelsen af det timelige, det afhænger af kapaciteten af bevidsthed.
og kapaciteten af bevidsthed det afhænger af den samtidige forbindelse mellem x1, x2, x3, det levende væsen. For jordmenneskets bevidsthed bliver nu kun et kort øjeblik. Vi er i underbevidstheden. Jordmenneskets bevidsthed skifter fra det ene øjeblik til det næste, uden erkendelse og fornemmelse af det faste punkt, Ludum Charles. Nuets punkt i timelige skifter og går øjeblikkeligt over i tid og rum. For det kosmisk bevidste væsen, der er udgangspunktet det faste punkt, Ludum Charles, så er vi herinde. Oplevelsen af nuets punkt og skiften, tiden og rummet, de bliver relative, ja, i forhold til den absolute eksistens. Så der begynder det levende væsen at gradbøje det rum- og tidsdimensionelle, fordi det faste punkt, det er udomsjæret. Det faste punkt, det er tyngdekraften på overfladen af en planet, bevægelsesarter og sanseobjekter, som materie og bevægelse i afstand. Så for det kosmiske bevidste væsen, der er oplevelsen i nuet, det sker i den levende væsens underbevidsthed. Det er en betingelse, det er en lysbetingelse. Men det levende væsen er jo bevidst om, at det er en tilsynekomst af jeget og udenomsjeget i den skabte verden. Og så er jeg allerede ved at gå lidt over til det kosmiske bevidste væsens livsoplevelse i nuet. Eller sagt med et andet ord, sæt den nuet i oplevelsesøjeblikket som kosmisk bevidst levende væsen. Nu prøver vi det. Put. Kan vi få det luft ind fra lokalet? Der er tæt. Har tæt. Ja, har slemt. Har tæt. Ja, nu er der ikke andet lager. Vi skal til. Ja, det er jo kun i en lille. Det er jo faktisk det, som Martinus taler om i Sfinksen, at vi er både dyr, og så er vi jo også det rigtige menneske. Det rigtige menneske, det er i det rigtige menneskerige. Så det er der, vi er på vej hen. Altså, vi er der til at blive det rigtige menneske. Og det rigtige menneske, det er Kristus væsen i det rigtige menneskerige. Men igen en skitse. Her står der står hjertet, der står centrum, der står står ikke adskilt. Nej, der står ikke evighed. Adskilt. Jo, der står adskillelse. Men det er klart. Det er jeg og det. Det er jo jeg og det. Hallo. Det er jeg og det. Det er adskillelsen, ikke? Der netop gør, at det er muligt at forene sig igen fra Guds hjerte til den skabte verden, guddommen, det ene væsen to. Jeget får et syn af sig selv, som en kopi, som et billede i muren. Det ene væsen, alle tre ekser, livsoplever i nuet ved at sanse sit jeges timelige eller begrænsede kopi af det her evige noget, som er. Og det kan kun blive manifesteret, bevidstheden kan kun blive manifesteret i nuet. Altså jeget kan kun blive manifesteret i nuet. Og nuet, det er i det timelige, den skabte verden. Jeg tror, jeg vil lige sige, at de sætninger, jeg nu har, det er ligesom min forståelse. Og så kommer jeg lidt senere hen med nogle sætninger direkte fra det tredje testamente. Det her, det er min forståelse af, hvad det er. Og det er jo, tag det igen med en parentes, af det kosmiske bevidste væsens livsoplevelse i nuet. Manifestationen er adskilt, eller i kontrast til det her evige jeg noget, som er jeg det. Kontrasten til guddomsjæret gør det muligt at livsopleve. Og livsoplevelsen, det er i en kopi, i en organismeform. Man slipper ikke organismeformen, selvom du er et kosmisk bevidst væsen. Det er jo så bare ikke i en fast, i en flydende, i en luftformet materieform. Nej, det er en stråleformet materieform. Og der kan det kosmiske bevidste væsen berøre sin liste.
Altså, så i det rigtige menneskerige, der er der også stadigvæk luftform, materieform som organisme. Men inde i de yderligere åndelige tilværelsesplaner, så er det rent luftform i materiet. Og den berøring, man laver med livsoplevelse, det er jo ens næste. Og ens næste er også udsvaltninger af det samme guddomsjeg. Så mødet med sin næste, det er derfor et møde med guddommen i ens selv. Direkte sanse i Gud. På de åndelige tilværelsesplaner, der bliver møde eller livsoplevelsen med ens næste til guddommens møde med sig selv. Og guddommen møder sig selv i sin næste. Der er det her det dobbelte kærlighedsbudskab med, at man skal elske sin Gud og hele sit hjerte. Man skal elske sig selv og sin næste af hele sit hjerte og hele sin sjæl og hele sit selv og Gud. Og der siger Martinus, at det er en dobbelt konflikt, fordi Gud og sin næste er det samme. Så når man begynder at blive kosmisk bevidst, så oplever man jo også sin næste som guddom, fordi man selv har en erkendelse af sit eget guddomsjeg. Verdensaltets grundtone, det er kærlighed, og mødet med næsten er et møde med guddomsjeget i ens næste. Guddommens primære bevidsthed, guddommens primære bevidsthed, det er det, når bevidsthederne møder hinanden. Og kosmos er oplevet som en levende, bevidst samarbejdende organisme i alkærlighed. Nuet for de kosmiske bevidste væsener i de åndelige tilværelsesplaner, der har jeg så hentet nogle udtryk fra det tredje testamente. Der er noget, der hedder korrespondancen i den guddommelige verden, og så er vi op i intuitionsgrundenergien, der kulminerer. Altså det er, hvor intuitionsgrundenergien danner i tilværelsesplan, det er i den guddommelige verden. Det er en korrespondance, som er livsoplevelsens kulmination. Korrespondancen er en oplevelsesform, ikke i dage. Altså korrespondancen udveksling mellem de ind- og udadgående energier mellem sin næste, mellem sig selv og sin næste, som jo også er guddommen. De er ikke i dage og nætter, men i et evigt nu. Og fortiden kan opleves i nutiden. Fortiden kan deles med andre levende væsener som en realistisk nutid. Livsoplevelsen i nuet gør, at en dag er som 1000 år, og 1000 år er som en dag. Nuet i den guddommelige verden er en oplevelsesform. Og der kan I se tid og rum, det tid og rumdimensionelle. Det har ligesom fortabt sig helt ud i periferien, og man oplever det ikke nu i åndelige rytter. Det står for jeget. Jeget udsender. Jeget udsender sine ønsker eller begær energier, dels i automatisk form og dels i dagsbevidst viljeform. Dette sidste gælder dog kun væsener med en kosmisk bevidsthed. Med disse energier rammer det den ydre verdens energier, og der opstår skabelse eller manifestation. Så for det kosmiske bevidste væsen, der udsender jeget i overbevidstheden både sine ønske og sine begærende energier, dels i automatisk form og dels i viljeform. Der har vi jo det med begærlighed og fornuftrede vilje. Her har vi en tredje form for viljeform. Den automatiske form, det er organismedannelsen og tilhørsforholdet til tilværelsesplan. Det er automatisk. Det er der ikke noget, man kan rykke ved, fordi det er oparbejdet igennem nogle andre faktorer, der også er i X2. Skæbne elementet med talentkernen. Så den automatiske form, det er jordmennesket udelukkende, vi er betinget af. Men det kosmiske bevidste væsen kan med jeres ønsker og begær viljestyre for overbevidsthed, kan ramme den ydre verdens energier, kosmos sin liste. Og på den måde opstår der oplevelse og manifestation. Vi er ikke en stråleform i materie,
som jeg så også læser i. Det timelige oplevede er det kosmiske bevidste væsen som et evigt nu. En tilstand uden tunge materieformer eller i rum og tid. Og det er jo også det, som der står med at rejse i afstand. Altså det, som et guddommeligt væsen gør, det er, at det sender på frekvenser. Altså det livsoplever igennem bølgelængder. Det rejser i tilstand. Det rejser ikke fysisk i afstand. Det tiltrækker hinanden med det faste punkt i guddomshjertet. Og der er jo kun ét, der er kun én Gud, og der er kun ét guddomshjerte. Og det er det faste punkt i kosmos, når vi begynder at være kosmiske bevidste. Begærenergierne, begærimpulserne, går ud fra overbevidstheden i viljestyrede kombinationer af de selvs grundenergier til manifestationer og oplevelser. Ind- og udadgående energi. I nuet i underbevidstheden, i den skabte verden. Også for kosmiske bevidste væsener. Så. Opleveren. Den evige guddoms jeg. Oplever kopier af sit jeg i korrespondance, i berøring med, i mødet med andre billeder af dette evige guddomsjeg. Andre billeder af guddomsjeget er lige med ens næste og korrespondancen, der har en livsoplevelse. Og hvis der ikke er nogen livsoplevelse, så vil der jo kun være et evigt noget, som er en absolut stilhed uden livsoplevelse. Evnen til at opleve findes i den kosmiske bevidsthed i overbevidstheden. Der har vi jo, bag ved oplevelsesevnen, har vi opleveren. Okay. Og oplevelsen finder sted i nuet, i underbevidstheden, i den skabte verden. Der har vi den skabte verden. I seks grundenergi, i seks tilværelsesplaner. Det faste punkt er aksen, hvor alt liv, hvor alt bevægelse og bevidsthed drejer sig om. Den er evig og uendelig guddomshjertet. Og det vil også sige, at resultatet, det skabte verden, er også evig og uendelig. Der har vi spiralkredsløbet, der bare fortsætter i al evighed. Guddomshjertets skæbne er at livsopleve i guddommen. Og det er i guddommen, vi alle lever, rører og er. Det levende væsen, det er et evigt ophav med livsudbringer i munden. Ophav med livsudbringer i munden. Noget som er, er en evig ubrokkelig livsoplevelse som en levende væsen i én samarbejde med bevidst organisme. Og organismen, det er guddom, det er kosmos. Det er verdensalve, det universet. Kosmos består af seks tilværelsesplaner. Tilværelsesplaner, som er organiseret i evige, uendelige spiralkredsløb, som igen er inddelt i mikrokosmos, mikrokosmos og makrokosmos. Det er den måde, det evige væsen livsoplever i. Eller den måde, det er den område, det levende væsen livsoplever. Vi er jo evige væsener. Vi kan ikke dø fra livet. Og livet, det er den skabte verden i livsoplevelsen. Så vil jeg lave en afslutning. Så skal jeg faktisk stå. Jeg tror det er bedst, jeg står med musen. Det kan jeg jo ikke alligevel. Nej, jeg står hernede, for jeg vil ikke bruge musen til at flytte min bil. Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg står her. Det er meget okay. Jeg læser op. Der kommer nu lidt afslutning, og det er det citat, det er et tekststykke fra
Livets bog, bind 2, styk 486, og det hedder, tænk, hver eneste tekststykke i Livets bog har jo en overskrift, har en titel. Og det her tekststykke hedder Det kosmiske panorama i jordmenneskets fysiske horisont, evighedens nærværelse i nu. Er der nogen af jer herinde, der ikke ved, hvilken stue vi kigger ind i? Ja. Det er jo Martinus, der sidder der bag sin sorte skrivemaskine, og det er hans, både hans arbejdsværelse og hans stue, opholdsrum. Ja. Jeg mener, det fotografi er taget i begyndelsen af 50'erne, og jeg mener, efter hans rejse til Egypten, så hang han et vægtæppe. I stedet for den her kilimtæppe, så hang han et tæppe op af sfinksen, og pyramiden, og det hang her i bogregionen, bogskabet, lidt til hans bortgang i 1980. Men det er ikke alene, vil du være nej, vil du være på det her, så simpelthen nødt til, hvordan kan jeg ordne den her, så jeg kan trykke ned? Ja, det er trykket. Gør jeg? Okay. Sådan jeg gør. Bare tryk igen. Og så skal jeg op. Er det så den anden? Nej. Og det er lige gået på forrige. Forrige? Ja. Forrige. Der var den. Super. Men det er ikke alene i den fri natur, at universets mysterium således afslører sig for den kosmiske forsker. Allerede inden han kommer ud af sin stue, oversmider hans eget stofkvantum myriader af livsrum eller elementer for levende væsener. Fra hans gulvtæppe, hans skrivebord, hans malerier og deres rammer, hans sofa og lænestole, hans bogskabe og nipsgenstande, hans fotografiers lys og skyggeregioner, hans portierer og gardiner, ja, og hans egen påklædning og dennes forskellige farver og stoffer. Kaster hver enkelt stofart sine lysende stråler ind i hans blå eller brune øjne, hvis stof også er livsrum for levende væsener, og meddeler ham erkendelsen af myriader af nye verdeners eller tilværelsesplaners eksistens. Hvad var det billede, du lige sappede væk fra? Hvad skulle det illustrere? Skal jeg lige... Jeg kan ikke finde ud af, at jeg går tilbage. Skal jeg højreklik. Højreklik, sådan. Og så forhøj. Sådan. Der står her... det er lidt synd at egentlig at bryde teksten op, men det er også synd ikke, at vi er her sammen på den måde. Lyse, blå og brune øjne. Mm. Det er det, de illustrerer. Det her er i sig selv et fotografi af solformørkelse. Ja. Okay. Ja. Men det er sådan en dobbelthed, fordi mikro, mellem og makrokosmos, det hele hænger jo sammen fra det kosmiske bevidste væsen. I en enighedens nærværelse i mikro. Så, men det er det. Det viser der. Har du nogensinde før, kære læser, tænkt dig, at vi, hvor vi gik, således vandrede hen over guddommelige opholdssteder, boliger for levende medvæsener i livet, hvis ikke der stads hjem i øjeblik? Til her har himlen åbnet sig, og din udsigt er enorm. Du skuer lige lugt ind i evigheden. Du ser en vældig udstrakt horisont. Dens grænser er ingen steder at finde, hverken i tiden eller i rummet. For dit blik ligger et himmelsk panorama med oceaner af tilværelsesplaner
ordnet i perspektivets fuldkommenhed. Der midt i nuet ligger udstrakte zoner, fortidige spiraler, du for længst har placeret. Og af hvilken grund de derfor fortaber sig i denne fjerne kosmiske horisont bagude i mikroverdenens hvide tåger. Og der ligger umådelige kæmpezoner i vældige spiraler forude, som din himmelske færd bestyrer henover. Millioner af inkarnationer bagude, og millioner af fremtidige tilværelser forude, er til stede for dit nuværende blik. Så umådeligt udstrakt og gennemtrængende er det guddommelige skaberværk, at den evige fars manifestation for sin søn, at ikke et hår, ikke en negl. Ja, end ikke et støvfnug kan eksistere uden at være et stykke verdens alt, med universer, sol og stjernebyer. Ja, endog i udstrakt grad med skønne, lyse, animalske verdener, såvel som med mørke og golde måneverdener. Alt det store forefindes i det små, lige såvel som det små forefindes i det store. Og en dag bliver for beskueren som 1000 år, og 1000 år som en dag, samtidig med, at alle afstande også ligger inden for det guddommelige favntag. Og Nazareans ord bliver til levende virkelighed, der hvor han siger, i min fars hus er der mange boliger. Evighedens nærværelse i nuet. Det er et flot billede, det der. Hvor har vi det fra?